Ja, jamen nu står jeg jo, er der jo i, nu er vi jo ved en af brødrene Kirkens Korsk her. Ja. Kan I fortælle om, hvad I kan, ja, I, ja, jeg skulle også godt være med til en tur. Ja, så han kommer bare ind, hvis jeg er lidt tør. Jo, kan I fortælle, hvis man kommer til jeres bod, hvad man kan bidrage ved? Jamen altså her, der skal man komme og aflaste det gamle tøj, som vi så samler ind til Kirkens Korshærs genbrugscenter og varmestuer. Og det tøj, som vi samler, de går så til de hjælp, som ikke har så meget tøj selv. Og så får de det, og så kan vi hjælpe dem på den måde. Jamen hvordan så er det så sådan en dag som frivillig? Hvad for noget skal hvordan er det så sådan en dag, at så står som frivillig? Jamen det er rigtig hyggeligt, for der kommer mange mennesker ned og sådan noget. Så det og snakke med nogle forskellige personer over en kop varmt kaffe til det, og det er meget ja. Det smager også godt, jeres kaffe. Ja, den er god. Thomas, du siger bare til, hvis du har noget. Men hvorfor har I så lavet det? Så det valgte at lave noget kaffebrud, og så har lavet også? Fordi vi tænkte, at det er folk rigtig glade for lige at få sig en kop kaffe. Det skal også være lidt hyggeligt at være noget. Ja. Og så samler I simpelthen ind til jeres genbrugspartier rundt omkring? Ja, og til varmestuerne. Ja. Ja. Selvom vi kan hjælpe dem, der ikke har så meget selv. Ja. Ja. Jamen det vil jeg så sige, at det går til et godt arrangement, til noget godt noget. Det går til et rigtig godt formål, ja. Fordi jeg mener, at det går til hjemløse. Hvad siger du? Jeg mener, det går. Jeg er ikke sikker, men jeg mener, at det går til hjemløse. Ja, det gør det også. Det er også dem, der kommer i varmestuerne. Ja. Så det er også dem, det går til. Ja. Men det vil vi sige, mange tak. Ja. Hvad så vil vi sige, at det kom på YouTube? Det er bare ja, og jeg ved ikke, Jacob, eller at, er det, jo, det er for smidt internet, at vi skal se det på. Okay. Men tak for det. Ja, velbekomme.